Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimer, rygsækker og caps Udover alt det andet, vi de har Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen Og købte det, inden det er for sent Hej sammen og velkommen til endnu en ny kanal Og i dag, der er det simpelthen endnu mere Hunting Simulator 2 og øh, det spillede vi jo også sidste gang, og jeg synes bare det er virkelig sjovt, så det spiller vi simpelthen igen Og øh, i sidste episode der kom vi jo i level 50-60 stykker I dag, der er jeg simpelthen der er jeg kommet i level 100 Det kommer faktisk lige før, og så tænkte jeg, så vil jeg da optage nu, fordi nu kan vi rebirth Og vi er simpelthen kommet ind til det aller sidste sted her, og vi har fået nogle nye angreb, som jeg godt lige kan vise jer Vi har fået en hel masse, vi har fået alle angrebene øhm, og øh, vi, vi sluttede af på Hvad sluttede vi af på, det kan jeg faktisk slet ikke huske, jeg tror vi sluttede af på den der meteorshower var det ikke cirka den vi sluttede af på sidst? Så er nu der kommer Balefire, Death Rain, Magic Beam og Elysium Okay, hvis vi lige prøver at starte Balefire Vi tager den på 1 Death Rain på 2 Magic Beam på 3 Og så kan vi slutte af med den her Elysium Okay, så hvis vi tager et af her Og det er faktisk en boss Lad os lige prøve den på den her Nej, ved du hvad? vi prøver den på den her ko Vi bruger et Og oh, den døde Okay, det var ret godt Lad os lige prøve at se her Den har ret liv Det er nogle ret høje tal Men lad os lige prøve at se her Åh, oh, jeg ramte ikke Ups Okay, lad os lige, nu står vi tæt på den her, og, bum, okay, den døde næsten, så det er jo et ret godt angreb, kan man sige, så lad os prøve nummer to her, bum, okay, jeg ved ikke helt, det, det kunne man ikke rigtig se, men den rammer, jeg er ret sikker på, at den rammer stort set alle på hele banen, okay, lad os lige prøve at bruge den, hvor vi kan se alle, okay, nu gør jeg sådan her, prøv lige at se, den rammer ret mange på hele banen Og den kan jeg rigtig godt lide Fordi at, øh, så behøver jeg ikke at gå selv sådan rundt og, og trykke sådan her Selvom den skader meget på en Så kan jeg godt lide det her med at du bare kan ramme ret mange på banen Okay så er der den her Den er jeg ret sikker på er ret ens med den første her Det er bare sådan en der rammer kun en ja, Så den rammer kun en og den skader så bare lidt mere Fordi det var en det, man får i senere level Så den er også ret god Den kan sådan one shot ret mange øh, monster her Boom. Så hvis vi bruger den først Okay, nu, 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 har, den meget lidt liv, men hvis vi bruger Gem Cow, lad os prøve at bruge den sådan der. Åh, oh, den døde allerede. Lad os prøve at finde en, den der ko. Cool. Først bruger vi den her, bum, og så bruger vi den her, og så er det den. Så det er ret godt, kan man sige. Lad os lige prøve at se den der Buffalo Boss, Den er ret svær, at er ret sikker på. Bum. Ja, det skader ikke særlig meget på den her. Men så har vi også, jeg har faktisk det bedste, øh, det bedste våben lige nu, det er den her, som jeg har her. Og den skader jo, prøv lige at se, de her høje tal. Det er sådan nogle høje tal, før var det sådan 100, 200 eller 20 eller et eller andet. Nu er det sådan 1 million eller som det har skadet. Det er ret meget, det begynder at skade det her. Okay, lad os tage det sidste. Vi mangler den sidste her. Elysium. Equip. Og jeg har opgraderet dem alle sammen til fuldt. Øh, så ja, de skader alle sammen det, er de mest kan. Okay, er vi klar? Nu prøver jeg den. Og så kommer der sådan en regn ned, som bare... Prøv og jeg er ret sikker på, at det stort set er alle på hele banen. Lad, hvis vi står lige i midten her. Vi står lige cirka her i midten. Bum. Den rammer alt, Den rammer faktisk alle på hele banen. Den rammer alle med skade, det er altså virkelig godt. Så kan det godt være, at man tænker, at den her den er bedre, fordi oh, den, hvad hedder det, den skader meget på en. Men hvis man tager samlet, hvor meget jeg er skadet på alle dem her, så er det samlet meget mere. Og oh, der er død endda, så er det samlet meget mere, end en har skadet. Så det er en virkelig, et virkelig godt angreb. Og det jeg godt kan lide over, oh, hvad hedder det, at tage sammen, det er øh, den her Elysium, Death Rain og så Meteor Shower her. Det er de tre, jeg godt kan lide sammen, fordi prøv at se alle tre, de har alle tre, de rammer alle tre alle på banen. Så hvis jeg bruger alle tre, på se, så dør alle på hele banen, eller de dør i hvert fald ikke, men alle på hele banen bliver ramt. Og der er kun 10 sekunder skulle lave, og hvis jeg bruger dem samtidig her, så alle 10 på hele banen, eller alle på hele banen, hver 10 sekund. Prøv at se, du bruger den. Bum. Og se, der døde, der døde to, tre stykker der. Der døde fire, de, fem. der var mega mange, der døde der. Det synes jeg er rigtig godt der. Så det er i hvert fald min strategi. Så vi lige går herover og sælger, og der er også kommet leaderboards. Det var det, jeg gerne ville have i sidst. Nu er der kommet leaderboards, og lad os lige se, rebirth. Oh, oops Rebirth. 6. Uh, oh, Rebirth er det det top 100 har Og så er der hvor mange timer man har spillet Det hvor mange æg man har åbnet Og jeg har faktisk ikke åbnet nogen æg overhovedet Siden sidste episode Jeg har kun Jeg har 3300 gems Lad os lige se her Rebirth Okay hvad sker der um, Hvis du rebirther um, Min våben Backpacks Coins Gems Og tickets Vil blive konverteret ind til Rebirth tokens Mit level bliver også reset Og du kan bruge Rebirth tokens Til at opgradere pet skills Og uh, Hvad hedder det Hatch nye Rebirth -tokens. Okay, så det vil sige, at alt det, jeg har her Det bliver lavet om til 100 Rebirth Coins Okay um, Vi har Rebirth Nej, ikke lige nu Fordi, okay, hvis jeg får Jeg får 100 Rebirth Coins med alt det, jeg har her, ikke? Hvis jeg nu lige for sjov siger Buy på alt det her Kan jeg bare Own sådan der Så hvis jeg nu lige Tager alt det her um, okay, jeg ved ikke, hvorfor der ikke står uh, Står owned i toppen her Er det, hvis jeg går ud og ind, måske? Står der så? Ja, nu står der OWN, så hvis jeg nu bare prøver at købe alle øh, af dem her Får vi så, oh, hvorfor gik den ud? Får vi så mere, øh, hvad hedder det, mere, flere rebirth tokens Fordi der står at det vil blive konverteret Som om at de, an, de sådan kigger på antallet af ting jeg har Og så regner de det om til hvor mange rebirth tokens jeg får Så hvis jeg nu lige prøver at købe alle dem her Og så ser om jeg får flere end 100 Eller også, det, det, altså 100 virker som meget det der standard noget Så det kan godt være at det er bare 100 for alle, ikke? Okay, så lad os lige se her, hvor meget får jeg nu? Stadig 100, okay, så det er ikke Alt det her, det er det, det, der mister, men det bliver konverteret Okay, så, så 100 det, det er, ret meget, jeg er ret sikker på, at det er det, jeg får Og jeg mister Min øh, våben Backpacks, jeg får jo nok mit infinite backpack Coins, gems, jeg mister også gems Men jeg mister ikke pets Okay, jeg mister coins, men jeg mister ikke pets Det vil jo sige, at jeg kan jo bare lige gå over her Og købe nogle pets for mine gems Okay, og oh, det er rebirth tokens der her Hvad med gems? Når så skal man købe gems Okay uh, Men vi har 3.000 lige nu uh, Så lad os lige se Hvad for net skal vi købe? 400 Vi har købe det pet for 400 Det gør vi Bum Vi har faktisk købe mange af de pets for 400 Ja Så nu kører vi lige en ko her Lad os bare købe en hel masse af dem her Og vi kan købe dem mens de andre er i gang med Kan vi Vi kan bare gøre sådan her Og så kan vi gå ind igen Engineer cow Vi køber bare for alle pengene for alle pengene pets Eller gems For alle gemsene pets Og en mere Sådan der Så nu har vi nok Nu har vi en hel masse her Så lad os lige prøve at se her uh, Mushroom cow. Okay sådan der Så går vi ind her Og siger pets Vi har ret mange pets Og oh, så er der nogle legendary Det er så den vi har her Det er nogle af dem der er ret gode uh, Upgrade Dem kan jeg så opgradere Det vil jeg gerne gøre Det vil jeg gerne gøre Inden jeg lige uh, Inden jeg rebirther her um, Så gør vi sådan her Opgrader Og Vi gør det til At det koster Rebirth tokens her. Um, og nu, gør jeg, nu koster det 40. Så det giver det ikke. Så nu tror jeg bare lige at opgradere. oh det koster allerede. Det koster allerede en hel masse at opgradere den der. Okay, så tager vi den her Minotaur. Minotaur. Når vi har ikke flere. Vi har ikke nok. Hvad hedder det? Gems Dammit nu kan vi så ikke gøre det mere. Men okay, så det vil sige, at vi har den her. Equiper vi. Vi har kun tre på. Så equipper vi den her. Position. Så den her på. EyeCup. equip står der, der. Det vil sige, at vi har den på. Den er på. Den her kan vi også tage på. Vi kan have syv forskellige pets. Det er ret godt, det her. Den er på. Så den her skal også være på. Jeg ved ikke, jeg tror faktisk, vi har en ret dårlig, et ret dårligt pet på. Og så skal den her på. Er det den her, vi har? Ja, den har vi. Det er nok den dårligste. Den skal vi nok lige tage. Og så er der en Angus Lad os tage den på. Som nummer et. Ja, sådan der. Så det vil sige, at nu har vi simpelthen 10. Er det 10 pets? Nej. 7 pets, det vil vi. 7 pets. Vi har 7 pets på nu. Øhm, så nu tror jeg, vi må skade ret meget. Vi har nogle gems Vores skills her Har vi opgraderet alle vores skills Nu skal jeg lige hurtigt tjekke her Altså indtil at det koster rebirth tokens Det er jeg ret sikker på at Vi har med alle vores skills Og vi mister jo nok også Vi mister vores skills ikke? Det er jeg ret sikker på Det tror jeg også vi gør Så nu tjekker jeg dem lige alle sammen igennem her Det ser ud som om at de er alle sammen er opgraderet Så det er jo meget godt Måske at de første par er måske ikke op Den er ikke opgraderet Det var godt at jeg lige fandt ud af det Så Den skal vi lige opgradere Fordi så bliver vi også stærkere når det er eller jeg ved ikke om, den, det resetter os det, er, det ved jeg ikke Men øhm og den der kan vi også godt opgradere Det er godt at vi ser alt det her Så skader vi mere Det er altså godt Åh oh. Nå nu vi har ikke nogen gems Vi har ikke engang nok gems til at gøre det Fær nok Fær nok Vi har ikke nok gems Okay nu er jeg faktisk lige gået over til det sidste sted igen For bare lige at købe nogle gems Eller nej for lige at dræbe nogle af de der gemkøer Så jeg kan opgradere den her Bomsen der Ja nu er den også opgraderet fuldt. Så nu er alt fuldt Nu er det tid til at rebirth Vi klikker sell Så går vi herover og siger Rebirth Ja yeah, Jeg vil gerne rebirth sådan, nu er vi level 1 igen, vi har en rebirth og vi har fået 100 rebirth tokens Hvad kan vi bruge rebirth tokens til? Øhm, jeg tænker faktisk også at vi kører et boost, vi kører en 1 teams boost her, det tror jeg er en god idé For 49 køber vi bare en 1 teams xp boost, det er nok en god idé øhm, Okay, så vi kan, købe en, vi kan købe nogle, hvad hedder det, rebirth pets. Er det det eneste man kan bruge dem på? Nej, man kan også opgradere spells det tror jeg faktisk lidt hellere, jeg vil gøre, i stedet for at købe pets. Det er jeg ret sikker på, at jeg hellere vil gøre. Jeg vil nok hellere bruge mine penge på at opgradere de gode spells her. Det, det, jeg er ked af det for alle jer, der, der havde håbet på noget bedre, men det er simpelthen det, jeg vil bruge mine penge på. Åh, oh, jeg har stadig... Har jeg stadig mine bedste spells? Eller har jeg stadig alle mine spells? Vent, har jeg stadig alle mine spells? Ha! Og nu koster det 8 rebirth tokens, eller rebirth coins, og det vil jeg rigtig gerne gøre faktisk. Hvis jeg nu bruger den her... Ha! De, bliver alle sammen ramt på hele banen. Jeg skal altså kun 3 og 4, ikke? Men... What, wow, det er sindssygt Jeg kan bruge de bedste angreb når jeg ja, vent, jeg skal lige hurtigt opgradere min backpack uh, Hvor er min uh, backpack Hvor er min infinite backpack henne Nå, den er sikkert, den har jeg sikkert her Inventory, uh, backpacks Infinite equip, ja okay um, Vent, så det Det vil sige, at alt det her Jeg kan bruge den her, og så rammer den bare Alle på hele banen På lige se Det rammer alle på hele banen det her Okay, jeg ved ikke helt, om det kan dræbe alle på hele banen, fordi det er jo ikke sådan og okay, hvis nu bruger, jeg, bruger jeg dem alle sammen igen Får jeg dræbt nogen? Det gør jeg, prøv lige at se Jeg får coins over det hele Og level op Vi er allerede level 7 <laughs> Okay, det er ikke det er lidt sindssygt Det er lidt dumt, at jeg kan bruge De, de altså de aller sidste coin Eller de sidste level ting uh, Skills På Okay, det er ret sindssygt Det synes jeg er ret godt, det her Ved du hvad? Vi er allerede level 8 Jeg tænker lige hurtigt, vi sælger For at købe et bedre uh, Et bedre våben um, Back Bag eller coins her Wooden sword øh, Jeg ved faktisk ikke om det er godt at købe alt det her Fordi det ved jeg ikke hvad vi skal bruge det til Fordi okay lad os lige se Nu prøver vi lige hurtigt at bruge alt dem her igen Se vi skader det samme Vi skader stadig kun 3 og 4 og sådan noget Hvorfor skader vi egentlig ikke alle de der 1000 noget hmm, det er lidt Jeg ved faktisk ikke hvorfor vi, vi, hvorfor, hvorfor vi kun skader 3 og 4 Fordi øh, angrebene Vent er det weapon power Den skader med Der står jo den skader base damage multiplier Det vil nok sige at jo bedre svær jeg har jo mere, ja, det er jeg ret sikker på, jo bedre svær jeg har, og oh, nu vil vi endnu. nu kan vi her, jo bedre svær jeg har, jo mere skader dem her. Så det er ikke, jeg skal ikke kun købe et bedre svær eller et bedre våben, så jeg kan slå med våbnet. Jeg skal købe et bedre våben, så min skills skader mere. Fordi kan I se, nu skader det nummer 20. Det er skader... helt i starten skader det nummer 5 eller noget. Åh, oh, det er... vi finder ud af så meget her. Det er virkelig godt. Okay, lad os lige opgradere eller lad os lige nakke alle dem her. Prøv at se, vi er allerede kommet til 12, 13. Ja, vi kommer virkelig hurtigt i level, kan mærke her. Okay, og vi er det eneste... Nej, der er en anden der. Game mode, et eller andet. Han har også rebirthet. Okay, okay. Jamen, jeg synes faktisk, det her spil, det er virkelig, virkelig sjovt. Det har jeg lyst til at spille rigtig meget, det her. Det er virkelig sjovt. Okay, pet index, lad os se her. Ja, vi har nok ikke, vi har ikke fået særlig mange pets. Vi kunne godt købe flere af de der, hvad hedder det, Robux pets, men nej, nah, det tror jeg altså ikke, vi gør lige nu. Men øhm, okay, ved du hvad, jeg tænker, at vi går og sælger her, og så kører vi et bedre pet, nej, et bedre våben, et fishing net, kan vi da godt lige købe 5.000? Øhm, så har vi 7.000 tilbage Og nu tror jeg faktisk at vi bruger Alle vores Rebirth Coins lige nu På at opgradere det, det kommer til at skade 20% mere Det er altså ret godt 0 Vent, det koster 0 nu Ha! Den kostede bare de Rebirth Coins en gang Og nu koster det 0 Rebirth Coins Vent, nu koster det 0 Jeg kan bare opgradere Nu skader den 540% Jeg troede det var sådan Okay, fra nu af nu kommer det så til at koste Rebirth Coins hver gang jeg skal opgradere dem Men det var bare en gang og nu koster det ikke Rebirth Coins igen What? Okay det er ikke det altså for sindssygt Fordi hvis jeg får opgraderet min, min spil på et tidspunkt Når jeg har Rebirthet lad os sige 10 gange eller sådan noget ikke? Så kan jeg one shot alt i hele spillet Det kunne være sindssygt hvis jeg kunne one shot alt i hele spillet Selv bosserne og sådan noget What? Okay ved du hvad jeg tror jeg grinder lidt mere her Indtil vi får nogle flere coins og nogle flere gems Så vi kan opgradere vores skills mere Og jeg tror altså jeg kommer til at opgradere den sidste Fordi den her, den her Elysium som er den allerbedste Den, hvad hedder det, den rammer alle på hele banen 100% Jeg tror at de to andre her Eller resten af alle spillelsen her De rammer ikke alle på hele banen De rammer sådan måske 50 eller 70% Lad os lige prøve at bruge en af de andre Se her, bum Se den rammer Ja, den rammer sådan de her rundt om her, ikke? Men den rammer ikke den der helt over. Lad os prøve at bruge den her. Okay, den rammer stort set alle sammen. Så den næste, vi opgraderer, det er nok den her. Og den her, den rammer så bare alle sammen på hele banen. Så det er jo meget godt. Så jeg tror faktisk, at de her to, det er dem, vi opgraderer først. Og så kan de andre komme bagefter. Mange 100 år senere er vi nu her. Jeg har syv rebirth. Jeg, har, jeg er kommet med 100, så vi kan rebirth for 8. gang. Og prøv lige at se, hvis vi kigger herinde i inventory og i skills, ikke? Prøv lige at se, den her Elysium, den har base damage multiplier 1180%. Death Rain har 1012,5% og den her Falling Swords har 880% Det er altså ret meget Det er mange procent og lige nu har vi 57 kroner Så vi kan faktisk Vi kunne godt lige hurtigt opgradere Nej ved du hvad jeg tror ikke vi kan opgradere noget lige nu Vi har 57 øh, Rebirth Coins så vi kan vi kunne godt opgradere de her to Men jeg vil faktisk hellere opgradere den her, den her Elysium Så hvis vi nu bare lige for sjov Eller ikke for sjov Hvis vi nu bare lige prøver at Rebirth her igen ikke Ja tak, og det er lige se på leaderboardet, for det er faktisk næste dag Og jeg tror lidt, hvis jeg skal helt ærlig, vi så jo at det var de sidste her, det var 6 at folk var på Men jeg tror at folk er jo, er jo kommet langt højere op Jep, nu er det 8, og jeg er også på 8, jeg burde være på leaderboardet her Man kan faktisk godt sige at jeg er på leaderboardet, for der er jo sikkert rigtig mange der har 8 ikke? Men det er jo kun dem her der er lige her, jeg kunne faktisk godt lige gå op og få en 9 Det tror jeg faktisk heller jeg vil, men vi kunne godt ligge på 95. pladsen lige nu fordi vi har jo faktisk 8 rebirth Hvordan har man her i 251? Åh, oh, daily. Det kan da være, at jeg ligger her. Det må jeg helt sikkert gøre. Fordi. Nej, ikke daily, for jeg. Jeg, jeg ved ikke, hvornår. Nej, daily, det tror jeg. Jeg, gør. jeg ligger nok her weekly. Gør jeg ikke det? Det burde jeg gøre. Øh. Uh, hvorfor ligger jeg ikke her på weekly? Jeg har jo. Oh, jeg er ret sikker på, at jeg har gjort det her weekly. Eller jeg har fået 8 rebirth weekly. Jeg tror, det er, fordi den ikke har opdateret endnu, måske. Det håber jeg lidt, det er derfor. Jeg burde ligge her, hvis det var. Åh. Oh. Okay, det er tjernet. Men i hvert fald, nu har vi jo de her tre, øhm, hvad hedder det? Oh, most hour played. Kan det være, at jeg er på den weekly? Kan jeg være på den? Jeg synes selv, jeg har spillet ret meget herinde. Nope, jeg har sikkert ikke. Dermed hvordan kan folk... 18, 16 timer, okay, så meget har jeg nok, så meget har jeg alligevel ikke spillet, okay, øh, men hvis vi nu bare lige smutter her, lad os se, jeg er den eneste, der har fået en rebirth hand Okay, men hvis vi nu bare lige... Kom lige to levels op. Hvad gjorde jeg? hvis jeg slår op på ham der. Så kommer jeg næsten helt level. Okay, ved du hvad? jeg prøver lige at bruge alle de her træ, ikke? Prøv lige at se her. Whoop. Og så kommer vi lige i level 6 her. Okay, bossen er der nu. Bossen er der nu. Lad os lige se her. Fordi i starten, jeg ved ikke om I kan huske det, men i starten, da jeg brugte de her angreb, så skadede det kun sådan 3-4 stykker. Nu skader det 70. Nu skader det 70. Okay det her det er meget godt. Det her det er virkelig godt. Lad os lige hurtigt bare øh, bruge det her igen. Bum. Farvel med jer. Og vi kom simpelthen i level 10. Så nu kan vi allerede komme ind til næste sted. Det går virkelig hurtigt der. Det, det er godt. Øh uh, shop. Lad os lige se her. To. Jeg har købt en en hvad hedder det. En helt dags xp boost. Og den var i. Øh, hvad hedder det. Den var i en time og 30 minutter mere. Så det er jo meget godt. Den købte jeg. Den købte jeg i går okay, så er der, er der nogle ting her, nogle nye ting der er kommet Faktisk har jeg købt den der hedder, plus 4 ekstra pet equip slots Den købte jeg fordi jeg tænkte, det er jo faktisk meget godt Så lige nu har vi, hvis vi kigger herinde i, øh, i pets her Prøv at se, men hvis vi lige øh, går herhen. prøv at se, hvor mange pets vi har Vi har mega mange pets, og jeg har også opgraderet nogle af petsene øh, i level, fordi der var nogle af dem der ikke kostede, øh, hvad hedder det, rebirth coins Så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt opgradere dem, så er de blevet bedre, så vi har nogle ret gode pets lige nu fordi at også mellem, hver gang at jeg skulle til at rebirth, så havde vi jo en hel masse coin eller gems. Så købte jeg også bare flere pets for det her. Så nu har vi virkelig mange gode pets. Okay, så vi er allerede... Åh, oh, 21, vi kan allerede gå ind til næste sted. Okay, jamen lad os da bare fortsætte ind til næste sted. Bum, vi dræber lige alle dem her her. Og det er som om, jeg tror faktisk stort set alle sammen dør. Hver i de gang vi gør det her. Nu går vi her ind, og I kan se, alle sammen har fuld liv. Ikke? De er alle sammen fuld liv. Så bruger vi den her. Og oh, oh, de døde alle sammen. Den døde, den døde, og de respawnede. De døde alle sammen. De døde alle sammen, og vi kom derud fire levels op. Okay, det er ikke det for sindssygt. Og vi har, vi har stadig, husk, vi har stadig den dårligste, øh, det dårligste våben overhovedet. Vi har stadig, hvordan kan vi stadig have det dårligste våben? Og så dræbe dem på et slag. Det er lidt for sindssygt. Okay, ved du hvad, jeg tager lige, vi går og sælger her. Og shop. Øhm, og så kører vi en, øh, et bat. Vi kører det her bad Og så går vi herover igen Og så ser vi lige først så skader vi sådan 4 500 ikke? Så hvis vi lige går her river Og så bare lige prøver at bruge det igen Og se nu skader vi sådan Okay 1000 og sådan noget Okay det er meget godt Det er meget godt Level up Det her ikke det er for dumt Det er simpelthen for dumt Jeg forstår ikke det her Jeg forstår ikke hvorfor Okay, det er og oh, vi er faktisk allerede kommet i level, vi kan allerede gå ind til næste sted Nu hvor jeg tænker over det ikke, så kan vi jo faktisk godt, hvad hedder det, lave sådan en speedrun på en måde Så laver vi sådan en speedrun, hvor vi bare løber alt hvad vi kan og nu har jeg, jo, jeg har jo ikke fået taget tid nu, så det vil sige, at jeg tror faktisk, at jeg lige rebirther en gang mere, og så efter det, så kan vi lave sådan en slags speedrun, så kan jeg lave sådan en, en timelapse af mig, så kan I se, hvordan jeg gør det, hvordan jeg får, hvad hedder det, alle de her rebirth hurtigt. Så derfor så tror jeg, at jeg laver en, en timelapse af mig, der simpelthen speedrunner hele den her, og så kan, I, så kan I måske få en lille idé om, hvordan jeg gør det. Så er vi simpelthen færdige, og vi er kommet level 100 igen. Øhm, og det vil sige, at vi har jo faktisk lige rebirthet en gang, og så nu er vi på 9. rebirth, så jeg så har vist det her. Og I er klar til at se, hvor hurtigt det gik? Fordi det var jo selvfølgelig speed up for jer, så I, I kan jo nok ikke helt se, øhm, hvad hedder det, hvor, hvor hurtigt det var. Men det tog mig. Lad os lige hurtigt se på leaderboardet. Vi burde ikke være på leaderboardet nu, fordi nu har vi 9. Så burde vi ikke være der på et eller andet, et eller andet sted. Se, vi er der ikke engang. Så den har ikke opdateret. Det er derfor, den har ikke opdateret. Men når den opdateres, så kommer vi på leaderboardet. Okay, men i hvert fald, det tog os 11 minutter. 11 minutter? Det tog os bare 11 minutter. Det er altså lidt sindssygt. Det, det synes jeg er ret godt klaret. 11 minutter for rebirth en gang. En time. Bum. Det er 6 rebirth. Måske 5 rebirth på en time. På 5 timer. 25 rebirth. <laughs> vi kan bruge 5 timer på det her, og så, har vi allerede, så kan, får vi 25 rebirth. Okay, det er lidt sindssygt. Det er ret sindssygt det her Ved du hvad Lad os egentlig bare rebirth en gang mere Og så tror jeg egentlig bare at Jeg vil slutte episoden af her Jeg vil sige tak fordi I så har med på den her video Hvis I kan lide den Må I da mange smide like Og subscribe til min kanal Vi har 10 rebirth Det er helt sindssygt Men i hvert fald så vil jeg sige tak fordi I så har med Og så er der ikke at sige Inden vi ses til næste video Ej